Nej, det var der ikke, Axel. Yeah. Epic fail. Du gjorde sig mest skade på Winston, sejt. Hun fik da også et granatlaunchskud lige i bageret. To gange. Yeah! Woohoo! Yeah! Jeg fik 93 zombier, Axel fik 60. Ja? Computerne var endda bedre. I don't care. Really don't care. Åh, jeg har doping, kunne jeg se. Nu, jeg kan heller ikke finde ud af at komme op i. Kan du heller ikke komme op i stierne nu? Vent lige med at åbne døren, indtil jeg er kommet ind. Jeg skal lige have nogle ting. Nej, men det var fordi Zoe ville heal mig. Endda, Peter. Ja. Yeah. Husk. Jeg har husket. Okay, Peter har lært noget. Hvad står der her? But save the sorry bells. Save them sorry. Hvor? Det står bare her på den her væg, ikke bare linet ned hele vejen. Han har bare kedet sig, inden han skulle dø eller hvad. Må jeg se. Better safe than sorry. Nå, det var sådan. Hvad står der her? Vi er i en by. Sådan en lille by i hvert fald. Ja. Oh. Ha. Jeg tror. Lucky. Lucky? Er det en? Ja. Min nyt kæledyr. Lucky. Det er en Humvee, man. US Marine Corps over here. Okay, det her det ligner en noget for en tankstation. Jeg ved sgu ikke, hvad det er. Nej, jeg skal lige være på stoffer. Kan man se Marianne på TV? Og jeg løber hurtigt. Idiot, don't shoot me. Nå! Hvor er lyden fucked up, når man tager de der med stoffer nærmest? Axel, luk nu røven. Jeg gider ikke høre på det. Det er mit liv for kort til. Fire ammunition. Der er din yndlings shotgun, Axel, den ligger her. Jeg har den allerede, så. It's my favorite shotgun. Og hvor får det der incendiary ammo fra? Det smed sat jeg længere. Reloaded! Aha! Oh, cool. Leave me alone! Oh god. Jeg kan ikke redde dig, Axel. Okay, jeg, jeg har et fireskud tilbage. Jeg har tre. De skal bruges godt. Jeg kan høre en her heks. Witch! Eller en bitch! Okay, hun er der. 1, 2, 3, nu! Hvorfor? Jeg skulle bare skudt hende i baghovedet. Hvor dum er vi lige? Axel, det var dig med shotgun. Ja, jeg siger, hvor dum er jeg lige. Heal mig lige. Jeg har ikke noget heal dig med, nå. Hold up. This'll help. Puffe, puffe. Det er så sjovt ud, man. Weapon over here. Ah! Oh. Reloading.
Peter. Hvad er der? Peter, jeg har lige opdaget noget forfærdeligt. Er du gravid? Nej, jeg er ikke gravid. Nå. Det var ikke går. Ja, det sker også fra den ene dag til den anden dag. Ja, det er en lille rygge, så er det bare så uhyggeligt nogle gange. Tank. Pas på containerne og bilerne og alt andet, hvad man bare skal passe på. Godt gjort. Det er jo det, der ikke rigtig er noget. Pas på, han snyder. Men de kommer nu, Axel. Gud, jeg er ikke mere ammunition. Det er lidt nede. Nå, han er død. T-bag. Debugger ham lige lidt, ikke? Ah! Jeg har tre skud tilbage. Reloading. Skal heroppe, Axel. Skal vi derop? Yes. Hvor var jeg først, ikke? Okay. Er der ikke noget, er der ikke noget ammo? Jo, der er ammo hernede. Hvor? Hvorhenne er der ammo? Var du min ammo? Min ammo? Min ammo? Måske her, ikke? For evigt, for evigt. Ej, Axel, vores yndlingsvåben! Ikke min yndlingsvåben. Mit yndlingsvåben er shotgun. Tænder du for den der mærkelige? Han spitter, Peter. Okay, dækker du min røv? Ja. Hvis du dækker min røv. Okay. Watch out! Watch out! Ah! Røv dækket. Jeg har fornemt, at de alle sammen kommer forfra. Nej. Jeg har jo ikke skudt dem. Come on guys, let's move. Ja, lad os bare komme ud. Shot the enemy. Shot. Ah! Zombie. Peter. Jeg er lige ved siden af dig. Peter. Jeg skød en sammen. Flot. Gid, jeg kunne det. Peter, jeg skød en til. Jeg får helt dårlig samvittighed herovre, ikke? Jeg må ikke skrive noget, der er levende. Der er levende? Ja. Okay, de døde. Fuck det. Dø, zombier. Man må altså ikke skrive på piger. Måske skulle vi bare løbe, har jeg en idé om. Save Francis! Hvor skal vi hen, ikke? Lige frem, tror jeg. Nu har jeg ikke mere ammo. Det er noget lort. Jeg prøver at holde dem ud af vinduet. Kom så, hvad ved I? I kommer ikke ind.
Nej, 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 nej! Axel, slå til mig! Axel! Ja, hvad er der? Hvad sker der? Jeg er lige i gang med at skrive zombie ud. Kom så, Axel, vi skal videre! No! Hjælp mig! Det kan ikke blive om hjælp først. Det er jo svært, når der bliver ved med at komme nogen, ikke? Okay, nu får man næsten op. Godt, godt, godt. Så lad os gå videre. Jeg bliver nødt til at hele. Prøv at lægge. Det har jeg bare ikke brug for lige nu. Jeg dækker dig, Axel. Jeg slår med en first death kit. Ja, dæk mig lidt længere endnu. Jeg har kun 4 liv. Okay, jeg er klar! Ja. Hvor er safe bro? Åh, den er bro, for fanden! Bare løb, jeg skal nok. Nej, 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 Axel! Axel! Er det herinde? Axel, hjælp mig nu, for helvede! Hvor er du henne? Axel! Fuck dig, Axel. Det er bedst. Ikke igen, mand! Okay, Axel, nu løber du op i safe room. Løb med dig! Jamen, det var det, jeg havde tænkt mig at gøre før. Jeg tænkte, at jeg ville dø af at redde dig. Hvor er det henne? Er det bare en af døren? Nej, herinde. Over! Du skal over! Over? Du skal ud igennem vinduet der, for fanden! Ja! Her! Og så over igennem hegnet! Nu skal du altså skynde dig, inden den der smoker kan skydes igen. Fuck, det her, det... Gå væk! Hvad for en hegn? Jeg kan ikke bevæge mig. For helvede! Jeg er ikke dårlig, jeg kan slet ikke se noget, vel? Du kender min skærm, den er helt vildt mørk! Og så kan jeg ikke, så ved jeg jo ikke, hvor jeg skal hen. Du siger bare, ud af vinduet, så hopper jeg ud af vinduet. Jeg kunne ikke se, der var jo milliard zombier. Hvad fanden skulle jeg se, andet end at jeg blev slået fra alle sider og ikke kunne bevæge mig? Nå, okay, så gør vi det hurtigt igen. Hvor går det dårligt for os? Hvad er sværdeskampen? Den er på normal. God damn. Reloading! Det er fordi vi gør det, for det er helt andet, vi gør det. Sluk for den, måske. Nej, det tror jeg ikke, man skal. Man skal faktisk bare løbe, mens den er tændt der. Det er det, der er svært med den. Okay, ja, hvad er det, man har? Au, Axel skyder bare mig. Jeg har eneste, jeg har formået indtil videre, det er at skyde min egen. Det... Kom der, nu gør vi det her. Åh, ja, boomer. Hallo, Axel? Jeg prøver, men jeg kan jo ikke ramme den. Det er det, der er problemet, det er ikke, fordi skærmen er mørk. Ja, det er også det problem, at jeg ikke kan ramme noget. Nej, jeg så du, hvor mange skud jeg skød efter dig. Der var ikke et eneste af dem, der ramte, og jeg skød sigter altså lige på dig. Undrer mig meget. Hvad den vej skal jeg? Ej, Axel, kan du slet ikke huske? Det hele er meget mørkt. Har du så overvejet at sætte det lidt lyst op? Jeg har sat det fuldt lyst. Okay, jeg drikker.